What is love? Oh baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Oh baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Jeg er jo også en speciel person, og det er klart, når du er producer her i Cannes, så er det jo lettere at score og gå op og sige, så hopper pigerne på dig. Ikke fordi men jeg er jo lækker også. Ikke fordi det er så let er det heller ikke. Nogen vil måske kalde det selvglad og ligefrem proklamere, at man er lækker, men Ja, det vil da sikkert gøre nogen, men nogen vil måske også kalde dig for en sur citron. Hvordan spoler I? Det er ikke andet end blod og kød og udløbende. For helvede. Det er det. Er det det, du har kontaktet mig for at se det her? Ja. Har du forestillet dig, at jeg vil løbe i stik af det her? Det vil alle. Fy for helvede, det er klart. Hvordan bilder du dig af?